En ulv i foreklæder. Der var engang en forehyrte, som plejede at tage sin foreflok ned til en dal for at græsse på det friske grønne græs. En ulv, der kom gående forbi, så forene og tænkte ved sig selv. Hvor ser de for bare lækre ud. Jeg må have fat i nogen af dem og spise dem. Så ulven forsøgte at kravle lige så stille ind i midten af flokken. Men hyrdens hund opdagede ham og jo ham væk. Ulven besluttede sig så til at kravle op i et træ og vente på en chance til at overraske et af forne. Han så et lam, som var et stykke væk fra de andre, og sprang på det. Heldigvis var hyrten forberedt og slog ulven med sin hyrdestav. Ulven løb væk så hurtigt han kunne. Ulven var ved at blive frustreret, men så fandt han et forskind, som var blevet kasseret. Han besluttede sig til at tage skindet på og gik nu ind i dalen, hvor hyrden var med sin flok. Hyrden så med et kærligt blik på ulven i forklæderne, for han troede, at det var et af hans egne for, som var vandret væk fra de andre, så han bød det velkommen i flokken. Ulven stod der i flokken i nogle timer, uden at nogen bemærkede noget usædvanligt. Ved gang tog hyrden alle sine for med hjem, låste dem inde i indhegningen og gik i seng. Da ulven endelig var alene med forflokken, tog han forskinnet af og angreb alle forne, som ikke kunne stille noget op imod ham. Så løb han væk og blev aldrig set igen. Om morgenen blev hyrden fortvivlet over at finde alle sine får dræbt og spist. Han fandt også forklæderne på jorden og forstod, at han var blevet naret af ulven. Nu havde han lært, at skinnet kan bedrage. Slut.